4x7. Ja. Incline dumbbell press med 40 kilo. Og så, så det skal jeg 5x5 på incline med 44. Det bliver godt. Og jeg sidder, og så prøver jeg bare sådan her. Goddag alle sammen, og velkommen til. Hvis lyden er lidt smule anderledes, så er det fordi, at I ikke har min mikrofon med over til Sonja. Og jeg filmer mig selv, ligesom jeg gjorde i en af kommentarerne, men jeg har bare taget klippene, eller lyden fra klippene, og sat op på. Så hvis vi snakker om træning, jeg startede med 140 for 6 eller 7 sæt af 3. Det skulle have været speedwork. Hen mod de sidste sæt blev det rigtig speedwork, der blev det mere bare lidt tungt sæt. Så der havde jeg regnet mine procenter forkert ud, så jeg skulle nok have gået ned til 135, eller måske helt ned på 130. Men det er måske nogen, der synes, der er rigtig lidt vægt, når jeg godt kan lave 140. Når det er speedwork, så skal de, man kan sige, flyve op meget, meget hurtigt. Så videre sådan noget mere hypertrophy. Jeg tror, det er 8 sæt bend over rows i alt eller sted. Så der var både lidt high, low rep og high rep. Det her, det er for 60 sæt af 15 supersæt med ikke hammer strength, plate loaded, sådan low row, som man kan se bagefter. Det lavede jeg 4 sæt af. Og så lavede jeg underhand bend over rows supersæt med T-bar rows, pause T-bar rows, superset med unilateral cable row, men det kan jeg også se bagefter. Jeg begynder at lave den her, som vi ser nu, skærne ofte, for jeg føler, at jeg får utrolig god contraction, når jeg sidder så langt tilbage, men som jeg kan se, jeg sidder meget, meget langt tilbage på sædet, så trækker jeg så lavt som muligt med min albuer, men så får jeg et godt squeeze i toppen af ryggen. Lød måske lidt mærkeligt, men den er super god. Prøv at se, om jeg kan pause op i toppen for en endnu bedre contraction. Så lader jeg så samme sagt underhand superset med det her. Jeg ved ikke, om I helt kan se det, men jeg lægger den flat ned på jorden, eller jeg lægger den ned på jorden, hver gang jeg trækker op igen, for at være sikker på, at det kun er min ryg, der bliver brugt også til, for jeg kun har 3 tier på. Hvis jeg er mobil nok, eller smidig nok til det, så stiller jeg oven på noget, hvorimod vægten skal ligge længere ned, så I faktisk kommer helt ned over jeres ryg af 90 grader, så er jeg sikker på, at den bedste contraction i ryggen. Så det supersætter Legend Shadows også med det her. Ikke super meget vægt. Jeg har lidt svært ved at squeeze på den, men når jeg gør, så rammer jeg det lige præcis det sted, jeg synes, jeg mangler mest på min ryg. Så jeg kunne godt finde på at godt lave den nogle gange. Men hvis jeg ikke kan mærke den, så lader jeg være med at lave den, da jeg synes, det så bare bliver spildet tid. Men efter det, giver vi videre til noget biceps. Klippet, der kommer efter her, det var, man kan sige, den første øvelse, jeg lavede, men det var ikke alt biceps, jeg lavede. Jeg fik ikke filmet det hele. Jeg lavede også nogle tunge alternating curls superset med en halvtunge, hvad hedder det, straight bar curls. Så det var sådan træning for i dag. Jeg lavede også en rygøvelse til, som jeg ikke lige fik filmet. Nogle gange kan jeg ikke rigtig få en ordentlig vinkel på, der synes jeg ikke rigtigt, at jeg gider at filme. Så. Men lige den her øvelse, hvis jeg gerne vil have et peak, det er nok den, der har bygget mit peak allermest sammen med preacher curl. Stiller så langt tilbage, så slap af i skulderen, så lad den hænge, så træk så meget igennem lillefingeren som muligt. Hvis I kan holde contraction i toppen, virkelig føl, at selve contraction er helt oppe i peak af biceps. Så der kommer til at være en masse træning i den her video, så hvis I kan lide det, så kommer det til at være en dejlig video. Den er også lige så lang, så ja, det håber jeg også skal lide. Så mange tak, hvis I kan se med. Jeg håber, I nyder resten af videoen. Vi er hurtigt at komme hjem. Mit hår, det er nødt til at blive vasket nu. Så vi skal have ned bad, inden vi skal begynde at lave noget mad. Inden vi skal ud og hente min Kasser Sonjas mors julegave. Så vi skal over til Herlev og hente i en tebutik. Så der kan I nok godt gætte, hvad jeg har købt til hende. Jeg drikker meget te, så jeg tænkte, hvorfor jeg køber en masse forskellige ting. Så er vi gået ud af badet. Jeg er klar. Outfit on. Yes. Det gjorde jeg ikke helt glad. Jeg har gået og tænkt over. Jeg har tænkt over i går også. Efter der sov jeg ikke super meget. Der er ingen grund til det. Og det er jeg dum nok til. Eller man kan sige, hele problemet er, at jeg skal op på toilettet mindst én gang per nat. Oftest to gange. Det er sådan, stopper lidt med søvn, så fuck skal jeg op på toilettet, og så tilbage igen, og så falder jeg søvn igen. Og jeg har fundet ud af grunden til det. Jeg kan fortsætte sent i seng, så jeg skal bare være stoppet klokken cirka 8:30, går seng klokken 1:30, går stoppet klokken 8:30. Så er det meget normalt med at sove timer. Det er så dumt nok til at gøre, det er, at jeg står op hele vejen indtil klokken 11 måske, der drikker jeg ikke specielt meget væske, skal vi sige. Og så efter 11, der er jeg super tørstig, fordi jeg har fået den hele dag. Og så drikker jeg måske 1,5 liter fra klokken 21 til jeg går i seng. Det er sådan lidt en simpelthen dum idé, når man så lige før man skal huske ind, drikker jeg rigtig meget.
som gør, at jeg skal op på toilettet hele tiden. Så nu prøver jeg at drikke lidt mere igennem dagen, og skal ned på væske i slutningen af dagen. Så jeg forhåbentlig kan få en lille smule mere søvn, i stedet for at jeg skal vågne op 2 gange hver nat og forstyrre simpelthen. Så kan være forstået til Herlev og have hentet gaven. Så er vi tilbage. Og dansk offentlig transport er der lige til at lukke op skide i mig. En tur, der skulle have taget mig cirka 1,5 time. 20 minutter en vej, 20 minutter en anden vej, kvarters gang i alt. Og så måske vente en lille smule. Det tog cirka 2 timer og 20 minutter. Fordi de busser, jeg regnede med at tage, så den ene kom for sent, så rykker den helt den anden. Så skulle jeg vente over 8 minutter plus 5 minutter for sent. Så skal jeg gå derhen. Der var lige 10 minutters gang. Det er okay. Henter den. 10 minutter tilbage. Jeg gik faktisk en forkert vej først, så det var kun cirka 5 minutter den anden vej hjem. Når til bussen, der skal jeg vente i 16 minutter, tror jeg, igen, fordi jeg kom for sent og ikke kunne ramme den bus, jeg skulle have hjem. Kommer hjem, den kommer så 10 minutter for sent, den anden bus, jeg skal have hjem, og så tager det de der cirka 45-50 minutter mere. Maria, det er fandme noget værre lort. Det kan godt være, at det var mig, der er meget sulten og bliver lidt irriteret, men når jeg regner med at være hjemme klokken cirka lidt over 6, og klokken nu er lidt over 7. Så lidt semi. Så det vi skal gøre nu, det er, at vi skal have kogt nogle ris. Og skal vi spise resten af min chili con carne, der står i køleskabet. Så det bliver en aftensmad. Jeg kan lige vise min makro bagefter. Jeg har stadig forholdsvis meget at arbejde med. Jeg har ikke spist så meget i dag af en eller anden grund. Jeg tror faktisk, jeg skal spise meget mere. Jeg tror faktisk, jeg spiser 400-500 kalorier mere, hvilket jeg ikke har. Jeg tror faktisk, efter det her, så har jeg cirka 500-600 kalorier at arbejde med stadig. Det giver meget, når klokken er cirka 8 eller sådan noget, når jeg fandt mig spise. Så jeg er træt. Jeg skal slå af resten af aftenen, tror jeg. Måske lige at svare på nogle mails. Måske lige at lave et program. Men ikke så meget arbejde, bare slå lidt af i aften, så det bliver sgu dejligt nok. Aftensmad bliver 125 gram ris. Det er ikke alt sammen, der ligger noget over i gryden endnu. Og så resten af det her, som jeg tager sammen resten af risene. Goddag sammen og velkommen til en ny video. Klokken er 12:30. Jeg er på vej op for noget navnlig op ved Factor, som skal køre mig, Rasmus og Markus til Anger Management. Jeg skal træne et ben sammen med Magnus derinde. De har alle de vilde maskiner derinde. Og det er derfor, det er klart det bedste sted i min opinion at træne ben. Så det er det, vi skal nu. Jeg har min monster med. Jeg glemte min koffeinpiller, har jeg lige fundet af. Nå, det betyder bare, at jeg skal have det pre-workout shot, når vi kommer derinde. Men det er der ikke noget galt med. Så er jeg til højre, følger du op, tror jeg. Så sidder vi lige og venter på Rasmus. Klokken den er 11:42. Man lige står lige om bagved og gør klar, så der er plads til alle sammen. Og skal vi høre noget. Det er ikke, hvad vi skal høre noget. Deathcore på vej derovre. Lidt pumped as fuck. Ej, det bliver så fedt. Vi lige starter med leg extensions, sæt af 20, og one leg, standing hamstring curl, sæt af 20. Lidt af hver, bare lige for at varme ledene og knæene lidt op. Nu skal vi videre til den her fantastiske squat-maskine, med fokus på forlovene, og så ser vi, hvor vi tager ind efter det her. Det er nemt. Og nu. Kom nu, Marni.
Kom nu. Sidste. Kom nu. Let's go. Let's go. Sidst. Åh, to til. Let's go, to mere. Sidste. Boom. Ja tak, let's go. Let's go. Kom nu. Nemt. Fem er godt, det der. Sidste fem. Let's go. Du tager dem i en. Du tager, så du stopper ikke. En gang. Lige præcis. Kom nu, Magni. Det er fandme jævn. Let's go. Fortsæt. Let's go. Så, let's go. En af gangen til sidst. Kom nu. Boom. Let's go. Sidste, let's go. Jeg vil gerne have det hurtigt.
Tre skal lave cardio. Alle tre er i gang med cut. Det er vi alle fire. Men jeg laver ikke cardio endnu, så nu skal jeg bare sidde og vente. Vil du gå værre, Oliver? Kan du fandme tro, nej, du? Vi er bare vant til noget. Vores SO, det er sådan noget arbejdsmetoder. Så klokken er 4 nu. Vi er færdige med træningsstolen i Faxen. Jeg har fået indtaget 380 kalorier i dag og ca. 2200 at arbejde med i dag. Så jeg har mange kalorier med. Jeg er træt, skrevet i hovedet. Jeg er svindel. Magne han ligger på 4000 kalorier i sin cut, og de to har også flere kalorier arbejde med, end jeg har. Men jeg er træt. Nu skal vi have noget kylling på det. Og skal jeg også spise rigtig, rigtig meget mad, så jeg kan få det lidt på det. Magne han skal, det er faktisk det også, jeg skal hjem og spise. Men bare med en masse mayonnaise. Til frokost, sen frokost, 6 stykker proteinbrød, 18 stykker kylling, 50 gram mayonnaise og 20 gram let smør. For at få noget i sekundet, den her bitte kokke her. Hvor kæft, jeg glæder mig til at spise. Det er helt latterligt. Jeg er så sulten. Det er forfærdeligt. Jeg har ligget ned de sidste par timer. For er du sindssyg. Hvor gjorde den træning mig træt? Det var fuldstændig vanvittigt. Altså, jeg synes, det er sjovt at se, hvor meget, hvis man, især på ben, det er svært at gøre på, måske ryg også, men ben, hvor meget, hvis man virkelig går til den med nye øvelser, med tung vægt, med mange reps, hvor meget det kan smadre en, så vanvittigt meget. Det er ikke, jeg var, altså, da jeg kom hjem, mit hoved var så ørt, at jeg kunne slet ikke fokusere det sådan nogle gange, når man, jeg ved ikke, om jeg nogle gange er så træt, om det er på grund af, at en træner har været hård, eller det er fordi, man ikke har fået så meget søvn, og man er blevet træt på den måde. Men det der med, at man ligger bare, nogle gange kan man kigge ud i luften, uden at gøre noget. Man behøver ikke sove, man ligger bare og kigge ud i luften og slappe af, og man kan simpelthen ikke få sig selv til at bevæge sig. Og man ligger bare helt død. Sådan har jeg haft de sidste 2 timer, det er fandme semi. Jeg ved godt, at der ikke har været så meget andet end træning i den her vlog. Det var egentlig også det, jeg var meningen med den her vlog. Det var, at der skal være så meget raw træning, raw feel. Man kan sige, at det der rå følelse af en hård træning, hvor
sidetrans i baggrunden, hård BG-træning, mange reps, skriger, ikke skriger, råbe, fordi det er hårdt, alle sådan nogle ting. Mig, Magni, Rasmus og Markus snakkede op, at vi skal gøre det lidt oftere, måske en gang i ugen, skal en gang i vandet nu, og tage en anker og så virkelig give den gas. Det behøver ikke altid være ben, det kan også være bryst, ryg, skulder, det hele. Det er i hvert fald dejligt selv, når man rigtig, rigtig fede, rigtig, rigtig fede maskiner. Så en rigtig fed følelse, den musik og alt det der, der spiller den, og folk kan godt lide at træne. Det er sådan en eller anden følelse end det der her fra Danmark Center, som wow, fedt det er. Jeg har ikke noget fedt tilbage, så det bliver nok endnu en dag med en lille smule mere fedt og en lille smule lave kulhydrater. Jeg har allerede tænkt på, at måske jeg skal sætte mine kulhydrater lige smule ned, så sætte min fedt op. Bare så jeg ikke hele tiden kommer forbi min makro, men så alligevel giver det ikke så meget mening at gøre det, fordi det er bedre, at jeg så nogle dage rammer de makroer, jeg satte fra starten af, end at ændre dem, og så rammer nogle andre, og så tog af dem, så er det fint. Det er lidt en mærkelig måde, lidt en forkert måde at gøre det nemmere for sig selv, for at op i hovedet, at det lyder rigtigt, og det er rigtigt, og det føles rigtigt. Så det kan godt være, at jeg ikke er noget, det kan også være, men det må vi lige kigge på. Der er gået en uge nu med min kort, så jeg har tabt de der 2,2 kilo. Igen, stadig en masse af væske, men igen, første uge, væsken er ude. Næste uge begynder jeg at lave cardio, 100 kalorier til 200 kalorier, to gange om ugen. Måske en hit, en steady state, det må vi finde ud af til den tid, om hit kommer til at dræbe mig for meget i forhold til at gøre mig træt. For træt til at lave hårdt styrketræning, det må vi kigge på til den tid. Nu er der stadig 600 kalorier, jeg har indtaget, så hit skulle forhåbentlig ikke være noget problem. Jeg synes også, hit er meget sjovere end steady state. Så går jeg ud og tager noget koldt vand i hovedet. Giv mig selv nogle lusinge. Flade. Så jeg går lidt op. Men ja, det er jeg bare lige tjekke ind. Little rant. Bindestreg. Lysestage nummer 84105. Jeg har mistet alle mine mønstre. Den kan man jo lige gå og pøsse lidt på. Hvad er det, som Marete rent faktisk siger der? Det er... Hun siger, alle drageryttere mødes på højen. Husk flammebogen, fordi troldmanden, han har ikke plads. Dagens aftensmad. 4 stykker toast. 2 stykker hamburg. 2 æg. 2 stykker ost. Og 2 stykker kalkunbacon. Der er fandme mange tosaller. Og til den skal vi først lige have igen. Sådan en bad boy her. Bad boy, bad boy. En hindbærsmags light sodavand. Det er... Klokken er 1:30 lige nu. Mia bruger han tid og bruger sin Rubik's Cube. Så han begynder at blive rigtig hurtigt, så jeg tror, han har klaret den for timen. Løst den på et minut og 12, der er vist hans rekord. Husk helt forkert. Men jeg vil til at gå ud og opvaske mit tænder. Og hende et glas vand, drikke det glas vand, og så lige spise mine pills. Popping pills. Så hvad har vi i sengen? Så skal jeg lige skrive en liste, hvad jeg skal lave i morgen. Så jeg har noget nogen op til, kan man sige, og sige, det skal jeg lave, det skal jeg lave, det skal jeg lave, eller en rækkefølge. Og så bare gå mod dagen, som giv den en skalle, eller det er ikke, hvad man siger, jeg er for træt, men det er vanvittigt. Så jeg vil gerne bare tænge jer, mange tak fordi I gav med. Jeg håber, I har nyt videoen, og hvis I ikke har givet en like, husk en like, hvis I ikke har subscribet, husk subscribe. Jeg bruger rigtig meget tid på min redigere med videoer, det tager ofte cirka 4 timer redigere, så. Yes, han klarede den. Det lød super fedt, at jeg skal subscribe og give den en like. Mange tak for hjælpen. Yo, bitch and Ibiza, pull up with the Visa, wrist on freezer, now I'm eating pizza, bitch it's nice to meet ya, pull up to Ikea, in the Kia, flip phone, Nokia. Nokia, all them on up here, think I go to Rio, Tortilla, niggas meal, got the idea, smash them while I'm at the Ikea, skirt in the Kia, Grab me and baby, 50k for a deal, yeah.